Programmet er sponsoreret af Lyd og Billede.dk. Vi tester al elektronik for dig. Hej. I denne her udgave af Lyd og Billede har vi testet 5 high-end ultrabooks. Det er dem, som ligger foran mig her på bordet. Hvilken computer af de her 5, vi synes er den bedste, og hvorfor? Jamen, det kan du finde ud af ved at læse testen her i den digitale udgave af magasinet. Det vi gerne vil med det her videoindslag, det er i stedet for at snakke lidt om, hvordan vi har testet maskinerne, og hvad vi synes er vigtigt. Det er også for at give dig nogle tips til, hvad du selv kan kigge efter, når du er ude i butikken for at købe dig en ny ultrabook. Noget af det vigtigste at kigge på, når man tester sådan en ultrabook, det er selvfølgelig skærmen. Og her kigger vi blandt andet på, hvor lysstærk den er, hvordan kontrastforholdet er, hvor skarpt billedet står, og hvordan farvetemperaturen er, hvor naturligt et farveskema skærmen har. En anden ting, som er vigtig for nogen, det er jo, om computeren har touchskærm. Og så er ikke mindst også skærmopløsningen meget vigtigt. MacBook Air har en skærmopløsning på 1440x900 pixels, og som man kan se her, så er det jo ikke meget, der er plads til på skærmen, mens at Samsung ActiveBook 9 Plus, som den her maskine hedder, den har en opløsning på 3200x1800 pixels, og man kan jo straks se, at der bliver plads til meget mere på skærmen. Det er måske ikke så vigtigt med sådan en hjemmeside, men hvis det er, at man arbejder for eksempel med et stort regneark eller med flere programmer i forskellige vinduer på en gang, jamen så får man rigtig meget ud af at have en større skærmopløsning. Tastaturet er heller ikke helt uvæsentligt. Der er faktisk næsten ikke noget værre end at skulle arbejde med en ultrabook, der har et elendigt tastatur. Derfor så har jeg her fundet måske det bedste tastatur i testen frem. Det der sidder på Dells ultrabook. Og det vi kan se ved det her tastatur, som er rigtig godt, jamen det er, at tasterne er tilpas store. De har baggrundsbelysning, og der er god afstand imellem dem, så man ikke kommer til, når man skriver hurtigt, og trykker på den forkerte tast. Og en anden vigtig ting ved tastaturet, som man kun kan gøre sig klog på ved at faktisk at prøve det, det er simpelthen, hvordan det føles at trykke på tasten. Hvor lang afstand er der fra, at tasten er i sin yderposition, og til at man trykker den ned. Jo længere afstand der er, desto bedre er det faktisk. Og der må også gerne være en god modstand i tasterne. Det giver en mere ergonomisk og en mere behagelig oplevelse, når man skriver på sit tastatur. Når vi er færdige med at kigge på tastaturet i sådan en Testa Ultrabook, så kigger vi også meget på byggekvalitet og materialevalg. Det er noget, som et firma som Apple er kendt for at være meget gode til. Og for eksempel med den her MacBook Air, som er med i testen. Den er bygget af aluminium, men hvis du selv er ude for at kigge efter en ultrabook, så kan den også sagtens være fremstillet af andre materialer. Det er sådan set op til dig. Det vigtigste er, at du har en oplevelse af, at maskinen er robust. Og der skal du altså bruge dine hænder. Du skal ikke være bange for lige at tage fat i maskinen og for eksempel vippe skærmen op. Vi oplever tit, når vi tester lidt dårligere eller billigere bærbare computer eller ultrabooks, at hele det her område omkring tastaturet, det simpelthen giver efter, når man presser på det, eller når man bruger tastaturet. Og en anden vigtig ting, det er hængslet, som holder skærmen fast til resten af computeren. Det skal på den ene side bevæge sig uhindret og glidende, men på den anden side, så skal man ikke have fornemmelsen af, at skærmen er ved at falde af. I øvrigt et godt råd. Når du nu alligevel har fat i maskinen med hænderne, så gør dig selv den tjeneste også lige at tjekke, hvor mange tilslutningsmuligheder den har. Hvis vi nu ser på den her Asus ZenBook, som også er med i testen, jamen så kan vi starte her og se, at den har en mini DisplayPort, en USB 3.0 indgang, en indgang til SD-kort, og på den anden side har vi micro HDMI, endnu en USB 3.0 port og selvfølgelig så indgang til hovedtelefoner. Princippet gælder for det her, du kan aldrig få for mange tilslutningsmuligheder. Det gælder sådan set også for resten af konfigurationen. Hvis vi kigger på vores testvinder her, Lenovo Yoga 2 Pro, så kommer den med en 1,8 GHz Intel Core i7 processor, 8 GB RAM og 256 GB SSD. Det koster selvfølgelig også på den forkerte side 10.000 kr, altså spidsen af en jetjager, men hvis vi sammenligner den her maskine med nogle af de andre i testen, som har tilsvarende konfigurationer, så koster den faktisk mindre.
Og det er også den gyldne regel, som du skal have i baghovedet, når du er ude for at købe en ultrabook, og det er, at der kan være meget stor forskel på prisen i forhold til, hvad du får for dine penge af konfigurationen. To maskiner står lige ved siden af den på hylden, kan have stort set identisk konfiguration, men den ene koster alligevel flere tusind kroner mere eller mindre end den anden. Og der kan du selvfølgelig lige så godt gå efter at få så meget som muligt for dine penge. Tak fordi I kiggede med.